Den her pencast, den handler om en kompleksitetsklasse, der hedder NP. Og så handler den om et af de allervigtigste begreber i datalogi overhovedet. Det er begrebet NP-fuldstændighed. Det er et vigtigt begreb, men det er sjældent et, der vækker glæde. For NP-fuldstændige problemer er træls. Nå, det kommer vi tilbage til. Lad mig gribe fat et måske til synligheden lidt andet sted. Sidste gang, der så vi på kompleksitetsklassen P. P, det var klassen af alle de beslutningsproblemer, der kunne løses af en algoritme, der brugte polynomiel tid. Så P var foreningsmængden af alle kompleksitetsklasserne time ind i K. Og K var større end 0. Så P, det var klassen af medgørlige beslutningsproblemer. Men vi så også et andet resultat sidste gang. Det handlede om nondeterminisme. Hvis en nondeterministisk Turing-maskine har tidskompleksitet, T er en, så kan den simuleres af en deterministisk Turing-maskine med tidskompleksitet. Der er eksponentielt værre, nemlig 2 i størrelsesorden T er en. Så det bliver eksponentielt værre. Vores simulering. Hvorfor var det, at det blev eksponentielt værre? Jo, vores simulering, det var jo sådan en, der genvandrede beregningstræet for en non-deterministisk maskine. Fordi givet et input, så ville en non-deterministisk Turing-maskine, så ville den have et beregningstræ af mulige konfigurationer, følger af mulige konfigurationer. Og tidskompleksiteten af en non-deterministisk Turing-maskine, det er højden af det her beregningstræ. Og når vi så skal simulere en non-deterministisk Turing-maskine, jamen, så er vi nødt til at prøve alle stier. Og dem er der eksponentielt mange af. Og det, man så kunne tænke, det var, måske var der en bedre måde at simulere en non-deterministisk Turing-maskine på. En, som ikke brugte eksponentielt meget værre tid. Problemet er, det er der ingen, der ved. Og hvad værre er, der er vældig mange problemer, der ser ud til hurtigt at kunne løses af en non-deterministisk Turing-maskine. Det vil sige, i polynomiel tid. Men hvorfor ikke kender nogle hurtige deterministiske algoritmer. Og dem, vi skal kaste os over nu. Lad mig prøve at starte med et problem, som er meget, meget velkendt i grafteori. Det er problemet om Hamilton-stier. Hvad er en Hamilton-sti? Jo, i en orienteret graf. G. Jamen, der er en sti, som besøger alle knuder i G præcis en gang. Jamen, det er sådan en sti, vi kalder for en Hamilton-sti. Hamilton, det var en irsk grafteoretiker, som levede i 1800-tallet, William Ryan Hamilton. Lad os lige prøve at tage et eksempel på en graf. Den kunne vi have her. I den her orienterede graf,
der er der en Hamiltons sti. Og det består af den kant her, den kant her, den kant her, den kant her, og den kant her ved at følge den her sti. 1, 2, 3, 4, 5. Så får vi besøgt en hver knude i grafen præcis én gang. Lad os tage et andet eksempel på en graf, en som ikke har en Hamiltons sti. Det er temmelig tydeligt, at den her graf ikke har nogen Hamiltons sti. Se, det er nemt at formulere et beslutningsproblem om Hamiltons sti, nemlig spørgsmålet. Givet en orienteret graf, G. Knuder S og T. Har G så en Hamiltons sti? Fra S til T. Og det svarer jo, det er beslutningsproblem, så det svarer til sproget Hampath, som er sproget af alle de beskrivelser G, S, T, hvor det gælder, at G er håndteret graf. Med en Hamiltons sti fra S til T. Og det er jo faktisk meget, meget nemt, hvis nogen kommer med et bud på en Hamiltons sti. Det bud på en Hamiltons sti er en Hamiltons sti. Så jeg vil hæve, det er nemt at tjekke, om et bud på en Hamiltons sti faktisk er en Hamiltons sti. Altså, hvad skal man gøre? Jo, lad os prøve at betragte den her graf fra før. En eller anden smart person siger, her er S, her er T, og mit bud på en Hamiltons sti, det er den der kant efterfulgt af den der kant, efterfulgt af den der kant, efterfulgt af den der kant. Det er en Hamiltons sti. Ej, men hov, det er det jo ikke, fordi det kan da aldrig blive en Hamiltons sti. Det starter jo fint. Jeg går her, men hov, kant nummer 2, den kan jeg ikke følge, for det skulle jeg følge den i modsat pilens retning. Det må jeg jo ikke. Så allerede der går der noget galt. Så det der, det kan altså ikke med en Hamiltons sti. Så jeg hævder, det er nemt at tjekke, om et bud på en Hamiltons sti rent faktisk er en Hamiltons sti, men jeg ved ikke. Gør du? Så fortæl mig det. Jeg ved ikke, hvordan man hurtigt kan finde en Hamiltons sti. Eller bare hurtigt kan finde ud af, om der er en. Så det ser ud som om, der er sådan en eller anden asymmetri for det her Hamiltons sti-problem. Det her, det er nemt. Det her, det er svært. Så der er nogle problemer, hvor vi spørger om, der findes en løsning til problemer. Det er nemt at tjekke, om et bud på en løsning, det er en løsning. Men det er svært at finde løsningen. Og det, jeg egentlig kalder en løsning her, det er det, man egentlig kalder for et certifikat. Og en algoritme, der tjekker, om et bud
på et certifikat, det rent faktisk er et gyldigt certifikat, det kalder vi for en verifikator. Lad os prøve at se, hvad vi mener med det. En verifikator, det er en algoritme, der kan kontrollere et bud på en løsning. Og lad os prøve at gøre det lidt mere præcist. En definition. Lad A være et sprog. Og en verifikator. V, jamen det er en sædvanlig deterministisk Turing-maskine, som opfylder at sproget A, det er mængden af alle de strenge, om det gælder at V, accepterer W sammen med et certifikat. Og det her C, det kalder vi som sagt for et certifikat. Og en verifikator, den kalder vi polynomiel, hvis den kører i polynomiel tid. Verifikator kaldes for polynomiel verifikator, hvis den er tidskompleksitet. Den er stor O af n i kode, det vil sige polynomiel, og n, det er længden W. Men det fortæller os jo samtidig en anden ting, som er vigtig. At certifikatet skal være polynomielt i længden W. Hvorfor det? Fordi hvis certifikatet var større, så kunne vi ikke nå at tjekke det i polynomiel tid. Så det er simpelthen kun det stykke af det, vi kan nå at tjekke på polynomiel tid. Så en polynomiel verifikator, det er en polynomiel Turing-maskine, der givet certifikat, kan finde ud af, om det certifikat rent faktisk er en gyldig løsning, og får vores dobbelt til at være med i sproget af. Og lad os lige prøve at tage et eksempel, for nu er vi en tilbage ved Hermpath. Hvis GST, hvor at G er en orienteret graf, hvor S og T er knuder i G. Okay, jamen så er et certifikat for Hampath. Jamen hvad er det? Det er bare en Hamilton-stil. Så det man egentlig skal tænke på, det er et certifikat. Certifikat, det er et bud på en løsning. Lad os lige tage et andet eksempel. Det er beslutningsproblemet. Givet et naturligt tal i n, findes der så nogle tal p og q, som er større end 1, og p og q, det er også et naturligt tal, så at n er lige med p gange q. Det er problemet om n er
et sammensat tal. Og det her, det svarer jo til sproget composite, som er sproget af alle de beskrivelser af n, om det gælder, at n er et naturligt tal, og der findes p og q større end 1, som er naturlige tal, sådan at p gange q er lige med n. Og hvad er et certifikat? For n, med hensyn til composite, jamen det er sådan en faktorisering. Jamen det er netop nogle tal, p, q, som er naturlige tal, større end 1, så n er lige med p gange q. Så i det her tilfælde, der er det bud på en løsning, som er en certifikat, fordi det er jo spørgsmål, hvis spørg, findes der en sådan løsning, et partal p gange q, sådan at p gange q lige med n. Og også det her problem, det er et, som er nemt at tjekke. Det er nemt, hvis nogen kommer med et p og et q. Det er nemt at tjekke, om deres produkter er inde. Vi skal bare gange dem sammen. Men det er måske noget snedigere at prøve at finde et p og et q, som det samme giver ind.